Hej, mit navn er Emil, og jeg går på Roskilde Tekniske Skole. Jeg går på EUX, hvilket jeg har valgt på grund af dets mange fordele. Jeg har valgt tømrerfaget, fordi jeg godt kan lide det, at man skal lave noget nyt hver dag, og man skal være fysisk aktiv, i stedet for at sidde på sin stol foran en computer hele dagen. Tømrerfaget giver også mange muligheder for arbejdspladser, da du kan både arbejde i Danmark og i udlandet.